Er du nogensinde gået i stå i dit vægttab? Det er jeg. Rigtig, rigtig mange gange. Jeg har besluttet mig for, at 24 skal være anderledes. Jeg vil gå til det på en anden måde. Og den strategi, jeg har lagt, har jeg tænkt over rigtig, rigtig længe. Jeg har selvfølgelig prøvet alverdens ting i de 20 år, jeg har været overvægtig og fundet ud af, hvad der potentielt er holdbart for mig, og hvad der ikke er holdbart. Det, jeg fokuserer på i år, er mere bevægelse, tænke over, hvad jeg spiser selvfølgelig, og så vil jeg arbejde meget mere med den mentale side af det, end jeg har gjort tidligere. For jeg tror, for mig, at det er der, den helt store stopklods ligger. Jeg kan godt kaste mig over et eller andet faste regime, eller en eller anden form for kur, eller et eller andet sindssygt, og holde det i et pænt stykke tid. Men når ikke der bliver ryddet op i det mentale, så vil de der gamle overbevisninger, de vil ikke, det kan være, det ikke gør det for dig, men for mig sker der bare det, at de til sidst går ind og tager over og blokerer og simpelthen stopper mig, og det er jeg bare træt af. Så nu har jeg fundet frem til det her fantastiske værktøj, der hedder EFT Tapping, som er vanvittigt godt til at få ryddet op i de blokeringer og de negative overbevisninger eller begrænsende overbevisninger, jeg har. Så det er det, jeg vil lave her på den her video. Og den første overbevisning, jeg vil tage fat i dag, er det her med, at det her virker nok heller ikke. Jeg når aldrig i mål. Det kommer ikke til at ske. Min krop er i stykker. Det, der ligger sådan inde under den paraply. Og selvom jeg med mit logiske hoved godt kan regne ud, at når jeg træner så meget, som jeg gør, bevæger mig så meget, som jeg gør, tænker så meget over, hvad jeg spiser, som jeg gør, og jeg i øvrigt også tager en lille smule Wegovy for at peppe det hele en lille smule op, så ved jeg jo, at hvis jeg bliver ved længe nok, så vil jeg tabe mig. Men alligevel bliver jeg igen og igen fanget i negative tanker og begrænsende overbevisninger omkring, det her kommer nok heller ikke til at virke. Og det er jo ikke en begrænsning, jeg har med fra barnsben, for jeg har ikke været overvægtig som barn. Det er en, der er kommet på et eller andet tidspunkt i de her 20 år, fordi det er jo det, der har været min sandhed, at det, jeg har forsøgt, det ikke virkede, kan man sige. Det virkede måske, men noget andet skete, ikke? Men resultatet af whatever var jo, at det sådan set ikke virkede, fordi jeg kunne ikke holde fast i det. Så det er en meget stor begrænsende overbevisning for mig. Og selvom jeg har slæbt rundt på den i 20 år, eller fordi jeg har slæbt rundt på den i måske 20 år, så er det jo ikke en, der er klaret ved, vi sidder her i et kvarter og tapper lidt på den. Det er jo et større stykke arbejde. Det er en overbevisning, jeg tapper på, hver gang den dukker op. Og for hver gang jeg gør det, bliver det en lille smule nemmere, og får jeg givet en lille smule mere slip på den overbevisning. Så hvis det er en, du kender til, så er du velkommen til at være med her. Hvis ikke du ved, hvad tapping er, så vil jeg ikke rigtig gå ind i det i denne her video. Det vil jeg gøre på et senere tidspunkt. Du kan hoppe over på min hjemmeside, der kan du se mere om, hvad det er. Du kan også google EFT Tapping, og så bliver du meget klogere på det. Jeg er meget begejstret for værktøjet, og jeg kommer helt sikkert til at forklare mere om det, men det er ikke det, vi skal i dag. Hvis du vil være med, så gentager du bare efter mig og banker de steder, jeg banker. Og jeg skal nok prøve at huske at sige, hvor det er, jeg banker henne, så du kan følge med. Men i hvert fald, så kan man sige, at inden man begynder at tappe, skal man jo have en idé om, hvad det er, man tapper på, og man skal have en idé om, hvor det er, man gerne vil hen. Og for mig er det den her begrænsende overbevisning om, at det her kommer heller ikke til at virke. Jeg når aldrig i mål. Det er den overbevisning, jeg gerne vil have fokus på, og der, hvor jeg gerne vil ende i det, er noget med, at en positiv bekræftelse, som går på, at jeg hver dag tager små skridt hen imod mit mål, og jeg har det godt med min krop undervejs. Fordi det er jo det, der skal til. At man gør en lille smule hver dag. Man gør sig en lille smule bedre, end man måske var i går, eller i hvert fald for en måned siden. Og man har det godt med sin krop imens, så man er kærlig ved den, når man ikke skælder den ud, og ikke går og fortæller sig selv alle mulige grimme ting, som jeg i øvrigt er ekspert i. Men det er der, jeg gerne vil hen. Når jeg tænker på, at jeg ikke når i mål, eller det aldrig forandrer sig, så er det sådan en følelse af tristhed, den sidder i min mave. Og på dårlige dage kan den være meget intens. Så det kan godt være, at du oplever en anden følelse, det er måske mere frustration eller vrede, og så sidder det måske et andet sted i din krop, men for mig er det en tristhed, en kedsomhed, der sidder i min mave. Og det siger jeg, fordi det er det, jeg tager udgangspunkt i, når jeg
laver sådan en tapping her, det er, hvor sidder den i kroppen, og hvor intens føles den. Så. Men det vi starter med, det er at tappe herude på siden af hånden, og du gør bare som mig og gentager efter mig. Selvom jeg har den her tanke om, at jeg aldrig nogensinde når i mål med min krop, så elsker og accepterer jeg mig selv. Selvom jeg virkelig tit tænker, at det her virker nok heller ikke. Det er som det er. Og den tanke gør mig virkelig ked af det. Så elsker og accepterer jeg mig selv. Selvom jeg kan mærke, hvor ked af det tanken gør mig, og jeg kan mærke det som sådan en tyngdefølelse i min mave, når jeg tænker på, at det her måske heller ikke virker, så er jeg villig til at kigge på det nu, og uanset hvad der sker, så elsker og accepterer jeg mig selv. Toppen af hovedet. Jeg tror ikke, det her det virker. Øjenbrynet. Jeg er bange for, at det ikke kommer til at virke. Siden af øjet. Jeg har prøvet så mange gange før, hvor det ikke har virket. Under øjet. Det gør mig ked af det, hvis ikke det virker. Under næsen. Det gør mig ked af det at tænke sådan. Under hagen eller på hagen. Og alle de her tanker gør mig ked af det. Kravbenet. Det gør mig rigtig ked af det. Under armen. Og jeg kan mærke tristheden. Den sidder i min mave. Under brystet. Jeg tror ikke, det virker. Håndledet. Jeg kommer aldrig til at tabe mig. Min krop er i stykker. Øjenbrynet. Nogle gange så tænker jeg, at jeg arbejder imod mig selv. Eller min krop arbejder imod mig selv. Mod sig selv. Og simpelthen holder på fedtet. Siden af øjet. Og så er det jo en kamp, jeg ikke kan vinde. Under øjet. Og det gør mig ked af det. Under næsen. Jeg er ked af min krop. Under munden. Jeg er virkelig ked af min krop. Kravben. Hvad hvis det her heller ikke virker? Hvad hvis det her ikke virker? Tag en dyb indånding. Det der sker, når vi laver de her tappinger, det er, at nervesystemet bliver en lille smule beroliget. Så den der følelse af kedsomhed og frustration og tristhed og hvad det er, man har at slås med, det falder en lille smule. Så der bliver lukket op for, at man kan begynde at se tingene i et lidt andet perspektiv. Og man kan helt nervesystem begynder simpelthen at forholde sig en lille smule anderledes til den sandhed om, at det nok aldrig ændrer sig. Jeg har nu kan mærke fysisk på min krop, at der er kommet mere ro på mit nervesystem. Så i næste runde vil jeg prøve at fokusere på at give slip på denne her begrænsende overbevisning. Og som jeg sagde før, så er det jo ikke noget, der sker på 10 minutters tapping. Det er noget, man bliver ved med at vende tilbage til. Men jeg kan mærke, at for hver gang jeg gør det, når den popper op, så bliver det nemmere og nemmere, og det bliver mindre og mindre. Følelsen af tristhed og følelsen eller tanken omkring, hvor sandt det her i virkeligheden er med, det aldrig, at det nok ikke lykkes, det bliver mindre og mindre sandt for mig. Og det er jo der, vi skal hen, ikke? Selvom jeg stadigvæk kan mærke, at jeg har en lille smule kedsomhed omkring, at det måske aldrig forandrer sig,
så elsker og accepterer jeg mig selv. Selvom jeg kan mærke, at jeg ikke helt har givet slip på den overbevisning om, at det aldrig ændrer sig, så vil jeg alligevel prøve at give slip på den nu. Og uanset hvad der sker, så elsker og accepterer jeg mig selv. Jeg kan mærke, at den stadigvæk sidder derinde. Men jeg vælger at prøve at fokusere på noget andet. Jeg vælger at prøve at give slip. Og uanset hvad der sker, så elsker og accepterer jeg mig selv. Den er der stadigvæk, tristheden. Øjenbrynet. Den er der stadigvæk, tanken om, at det aldrig forandrer sig. Sidenøjet. Men jeg er villig til at prøve at give slip på den tanke nu. Underøjet. Kan vide, hvem jeg vil være, hvis jeg faktisk gav slip på den overbevisning. Under næsen. Kan vide, hvilken energi det vil give mig indeni, hvis jeg kunne give fuldstændig slip på den overbevisning om, at det aldrig ville lykkes. Under hagen eller under munden. Hvem vil jeg være uden den overbevisning? Og hvad kunne jeg bruge med den tid og energi? Eller hvad kunne jeg bruge den tid og energi til i stedet for? Jeg vil virkelig gerne give slip på den, selvom det er svært. Under brystet. Det er rigtig svært at give slip på sådan en gammel, sejlivet overbevisning. Håndledet. Men jeg tror, at jeg ville være et gladere menneske, hvis jeg kunne give slip på den. Toppen af hovedet. Jeg vil have bedre mulighed for at have positive forventninger til de tiltag, jeg tager. Øjenbrynet. Kan vide, hvem jeg ville være, og hvad jeg kunne gøre, hvis jeg bare kunne give slip på den overbevisning. Jeg vælger at give slip på den overbevisning nu. Jeg vælger at give slip på tanken om, at det aldrig ændrer sig. Jeg vælger at give slip på den nu. Det føles så godt at bare sige tingene højt. I stedet for at det bare kører rundt og rundt og rundt ind i hovedet på en. Bare det, man siger det højt, gør selvfølgelig noget. Men når man så samtidig beroliger nervesystemet, mens man siger tingene højt, så giver det sådan en dejlig, let følelse indeni, som jeg er meget begejstret for. Lad os tage en tur mere, hvor at vi prøver at kigge på at tage de her små skridt hen imod målet og have det dejligt med min krop imens. Selvom jeg havde den her overbevisning om, at det aldrig ville ændre sig, så vælger jeg nu at have fokus på det, jeg kan kontrollere. Og jeg elsker at acceptere mig selv. Selvom jeg havde den her overbevisning om, at jeg aldrig ville nå mit mål, så ved jeg, hvis jeg bare bliver ved med at tage små skridt i den rigtige retning, og have det dejligt med min krop imens, så skal det nok lykkes. Og jeg elsker at acceptere mig selv. Jeg ved, at hvis jeg tager små skridt hen imod der, hvor jeg gerne vil, så vil det komme stille og roligt. Og jeg vælger at have det dejligt med min krop i processen. Og jeg elsker at acceptere mig selv.
Jeg kan ikke styre, hvad vægten siger. Øjenbryn. Jeg har ikke kontrol over, hvordan min krop reagerer på de tiltag, jeg tager. Siden af øjet. Det eneste, jeg kan kontrollere under øjet, det er, hvor meget jeg bevæger mig under næsen, hvad jeg putter i hovedet, og under munden, og alle mine tanker. Det er de ting, jeg faktisk er i kontrol over. Kravbenet. Og jeg ved, hvis jeg fokuserer på de ting, under armen, og hvis jeg bliver ved med at fokusere på de ting i, lad os sige, et år, under brystet, så vil der ske forandringer i min krop. Håndledet. Og selvom det er svært at have det fokus, toppen af hovedet, så er det det, der skal være mit fokus nu. Øjenbrynet. Fokus på det, jeg kan kontrollere. Fokus på min bevægelse. Og fokus på min krop. Nej, min kost. Og fokus på mine tanker. Og jeg tager hver dag små skridt hen imod mit mål. Og jeg har det godt med min krop imens. Under armen. Hver dag tager jeg små skridt i den rigtige retning. Og jeg elsker min krop i processen. Håndled. Hver dag tager jeg små skridt i den rigtige retning. Toppen af hovedet. Og jeg vælger at have det godt med min krop undervejs. Øjenbrynet. For jeg ved, at min krop er min bedste ven. Siden af øjet. Og jeg ved, hvis jeg behandler den godt under øjet, så tager den også vare på mig. Under næsen. Så jeg tager små skridt hver dag hen imod mit mål. Under munden. Og jeg elsker processen, og jeg elsker min krop på vejen til målet. Jeg elsker min krop. Jeg elsker min krop. Jeg elsker min krop. Har det meget bedre nu. Det håber jeg også, du har. Ha' en forrygende dag.